Jeg tror, at den røde farve fra phenolftaleinen bliver kraftigere, jo mere syre du tilføjer. Fordi phenolftaleinen reagerer rødt på syremængden i væsken, og derfor bliver farven kraftigere, des stærkere syre der er i. Hej, jeg vil fortælle om påvirkningen af syreionen og H+. Jeg forventer, at hvis man tager et krokodillenæb, som er i minus, og et krokodillenæb, som er i plus, og har et pH-papir med en drøb syre på den, så vil syren tiltrækkes af den negative side, fordi at syre kan gå under 0 på pH-skalaen, hvilket jo må betyde, at den er negativ. Det var det også. Fortæl om neutralisering af syre i vand. Jeg tror, at man ikke kan neutralisere en syre helt, hvis man blander det i vand, fordi vand er neutralt, og neutraliseringen kan kun nå op til 6 pH. Hej, jeg vil gerne fortælle en hypotese om, at vi fjerner hydrogenionen fra syre. Okay, jeg tror, at hydrogenionen vil blive neutraliseret af magnesium, fordi metallet vil kunne neutralisere syren, fordi metallet er basisk. Så det vil kunne neutralisere syren. Hej, jeg vil gerne fortælle hypotesen af syre og base. Jeg tror, at hvis man hælder samme mængde syre og base i væsken, vil væsken blive neutral, og det vil blive neutraliseret på grund af det modsatte pH. Det står for sundhedsvarer, som kan være i kalkblok. Det er for eksempel hud- eller øjenirritationer. Dette faresymbol står for ætsende. Det står for eksempel på eddikesyre, som man skal passe rigtig godt på, fordi at det kan give øjenskade, og det kan ætse metal, og det kan ætse i huden. Derfor skal du passe meget på. Dette faresymbol betyder brandfarligt. I ved for eksempel, at på tankstationer må I ikke ryge, fordi at der er benzin. Så hvis I ser dette symbol på nogle flasker, skal I være opmærksomme, fordi det er brandfarligt. Dette er faresymbolet for miljøskadeligt. Det kan fx være alt fra benzin til biocider. Biocid. Hvis du hælder noget miljøskadeligt ned i en sø for eksempel, så vil det forårsage langtidsvarige skader. For eksempel mutationer ved dyrelivet, som kan være, at de kan svømme længere, eller at der kun er hanner. Og det vil sige, at det er meget miljøskadeligt, for så kan der ikke rigtig opknytte liv. Dette er et faresymbol på akut giftigt. Det kan for eksempel være træsprit. Og det er farligt, hvis du indtager det. For eksempel hvis du lugter til det, eller hvis du får det på huden. Så er det farligt.
at det er en syre med en pH-værdi under 6, som er ren uden andet i, som f.eks. base eller noget neutralt som vand, som er tilsat. Så det er bare ren syre. Natrium, 12 magnesium og 19 kalium. Alle syre har et H+. Det er det, der gør det til en syre. For eksempel tager vi som HCl, saltsyre. Der er syren H+, og syreresten, det er Cl, altså klorid. Nævne nogle salte. For eksempel natriumklorid. Der er Na+, som er natrium, plus Cl-, som der er klorid, og det giver natriumklorid. Og så er der også calciumkarbonat, som er Ca2+, som der er calcium, plus CO3-2-, som der er karbonat. Og det giver så CaCO3. Hvordan kan man fremstille hydrogen? Man opløser zink i svovlsyre. Gracias.